Hej og velkommen til instruktionsvideoen Computer Service. Det første du skal gøre, det er, at du skal gå hen og få den gule nøgle til skabet. Herefter låser du skabet op, åbner skabet, tager den øverste computer ud. Du tager en computer og en oplader med samme nummer på. Herefter lader du bakken være lidt ude, så dine kammerater kan se, hvor vi er nået til i skabet. Aflever nøglen igen. Herefter går du i gang. Det første du skal gøre, du skal klikke på start. Herefter skal du trykke hernede, tjenester. Og den finder du så frem, TJE tjenester. Den åbner du, hvorefter at det her vindue det åbner. Herinde i vinduet der trykker du et vilkårligt sted og trykker på bogstavet M. Sådan der. Så finder du den, der hedder Microsoft Intune Management. Den trykker du på, og den stopper du. Der. Sådan. Det som den her tjeneste gør og forhindrer, det er, at computeren kan opdatere og synkronisere med serveren. Så det er egentlig bare en omgang af det her. Nu klikker du ned på start. Her klikker du de 4 bogstaver UPDA, og det skriver du bare på tastaturet, og så finder du søg efter opdateringer. Så åbner det her vindue, hvorefter at du klikker på knappen hent, hvis der er nogle opdateringer. Det kan også være, at den allerede er i gang med at downloade. Det her det tager noget tid, og sådan er det bare. Der kan være lavet nogle begrænsninger i organisationen, som gør, at vi ikke kan opdatere, men fortvivl ikke, fordi de her opdateringer bliver installeret automatisk i baggrunden, imens man bruger computeren. Vinduet her minimerer vi. Nu skal vi finde programmet CCleaner. Det ligger her på skrivebordet. Det åbner vi. Herinde finder vi den her knap, der hedder brugerdefineret rens, og klikker på den. Her klikker vi på analyser. Den kommer op på 100%. Herefter trykker vi kør rensning. Når vi har gjort det, skal den også lige op på 100%. Sådan der. Så har den ryddet op og renset computeren. Vi lukker programmet ned. Imens at computeren står og opdaterer, kan vi lige tjekke, om der er strøm på computeren. Der skal jo være 80% strøm på computeren, før den kan komme tilbage til skabet. Sæt opladeren til, hvis der er under 80% strøm. Computeren er fortsat i gang med at opdatere, og vi kan nu gå videre til næste opgave. Vi trykker på start. Vi trykker på indstillinger. Vi trykker igen her på start, for at komme tilbage til de rigtige indstillinger. Så trykker vi på konti. Herefter trykker vi på adgang til arbejde eller skole. Her klikker vi forbundet til Marie Gruppe. Og oplysninger klikker vi på. Så scroller vi ned i bunden. Nu kigger vi her i det her felt, og der skal vi kigge efter datoen. Er datoen den samme dato, som der er på computeren, her i det her tilfælde den 18. i 6., så er computeren synkroniseret. Hvis ikke at det er den rigtige dato, der står, skal man trykke på knappen synkronisere. I det her tilfælde er datoen den rigtige, og det er derfor ikke nødvendigt at synkronisere. Vi lukker ned. Det sidste vi skal gøre, det er en visuel gennemgang af skrivebordet, sådan så at skrivebordet er pænt og rent. Her der ligger der 2 dokumenter ude på skrivebordet, et billede og et dokument. De skal lægges ind i de respektive mapper. Herinde der er nogle mapper, der hedder dokumenter og billeder. Her tager vi fat i dokumentet, dragger og dropper det ind over dokumentmappen, tager fat i billedet, dragger og dropper og smider det ind i billedmappen. Så er billedet lagt ind i billedmappen og dokumentet lagt ind i dokumentmappen. Det aller sidste vi skal gøre, det er at vi skal åbne vores tjenester igen. Her skal vi ind og starte Microsoft Intune Management igen. Så kommunikerer computeren med opdateringsserveren og alle de andre ting, som den nu skal. Nu er vi færdige med computeren,
Og nu skal computeren lukkes ned, og overfladerne skal tørres af med den grønne klud. Nu er du nået til det sidste punkt for, at computeren er helt færdig. Tag en grøn klud, dyp den i det varme vand med sæben, og vrid kluden rigtig godt op. Vand og elektronik er ikke verdens bedste mix, så vær sikker på, at vandet er vredet ud af kluden. Herefter tørrer du alle de vandrette overflader, alle de steder, du har rørt med dine fingre. Hvis skærmen også er meget beskidt, kan du med fordel tørre den af og bruge en fiberklud bagefter til at tørre den over med. Herefter tager du computeren over til skabet, trækker bakken ud, hvor du tog den fra. Hvis du er i tvivl om, hvordan du ruller ledningen sammen, se film Kabeloprulningen. Træk bakken ud, hvor du tog computeren fra. Læg computeren, så klistermærket vender ud af, og læg opladeren, så klistermærket vender ud af. Herefter skubber du computeren på plads og går videre til næste computer. Husk at låse skabet med den gule nøgle. Det var filmen Servicering af bærbar. Du kan altid se filmen forfra, hvis du er i tvivl. Hej hej!